Nu vil jeg præsentere STADS Selvbetjening, som er en administrativ platform, hvor du kan tilmelde dig kurser og projekter, hvor du kan se dine eksamensresultater, og hvor du kan lave et udskrift af dine eksamensresultater. Når du skal ind og tilmelde dig kurser og projekter, så skal du gå ind under Undervisning og Tilmeld. Og så snart der er åbnet for tilmelding, så vil der være en plaket, hvor du kan tilmelde dig. Det er også her, I opretter jeres projektgruppe og tilmelder jer projekteksamen i forbindelse med projektdannelsen. Du kan derfor i slutningen af projektdannelsen gå ind under projekttilmelding og oprette din gruppe med projekttitel, projektbeskrivelse og vejlederønsker. Det vil sige, at du skal både tilmelde dig projektet under undervisning, som om det var et kursus, og oprette din projektgruppe og tilmelde den projekteksamen under projekt. Det foregår bare på 2 forskellige tidspunkter. Endelig kan du også tilmelde dig dit speciale, når den tid kommer i din uddannelse. Det er vigtigt, at du husker at tilmelde dig aktiviteter i STADS Selvbetjening, fordi du ellers ikke vil være tilmeldt hverken kurser eller projekter i dit næste semester. Hvis du vil lave en udskrift af dine eksamensresultater, så kan du klikke herover på Udskrifter, Bestil og vis udskrifter og danne en PDF-fil, som du kan gemme digitalt på din computer og udskrive fysisk på en printer, når du har brug for det.